Hej Torben, og velkommen til den mere tekniske del af vores hjemmeside. I det projekt, du har valgt at give os, hvor vi skulle lave en hjemmeside. Jeg starter med at vise, hvordan det endelige produkt er kommet til at se ud, og det ser simpelthen sådan her ud. I den anden film, hvor Morten han fortalte om farverne, så kan man se, at vi har brugt de grønne og de grå farver. Og så har vi fået nogle af knapperne til at virke. For eksempel undertitlen, der hedder efterskoler, eller efterskolekriterier. Yes. Hvis man går ind og ser på koderne til vores side, så kan man se, at jeg har startet med at kode det som helt normalt HTML. Og jeg har valgt, at de forskellige, for eksempel det øverste billede her, det skal være 100% af siden, lige meget hvor stor computerskærm du har og så videre, og så altid skal det kun være 240 pixels højt, da det er nogenlunde får det til at se mest normalt ud alt efter hvor stor computerskærm man har. Heroppe har vi så valgt at kalde den efterskolen.dk, som er det navn der står heroppe, hvis man kan sige det på hjemmesiden. Yes. Vi har valgt at lave en body, som simpelthen er det øverste, alt det her oppe. Jeg kan lige vise det herinde. Som er alt det her oppe. Og som man kan se på siden, der er der et billede, og så er der en menubar. Og vi har valgt at smide billedet ind, som er alle de her koder. Dem har vi valgt at smide helt normalt ind. Så har vi lavet selve menubaren bagefter i Photoshop, hvor vi har kunne lave det med grøn og grå, sådan det fader lidt ind og ud. Og den har vi så lagt ind hernede, inde i nogle tables og så videre. Og den har vi valgt, at den så skal fylde de 1062 pixels, da det nogenlunde vil kunne være på alle sider, selvom du har en 11-tommer skærm. Vi har så valgt at sætte den i center, sådan at barn den altid er centreret. Derefter har vi uden for den første bar, så har vi lavet en menubar herover. Og den er igen lavet i Photoshop, så vi vil kunne lave det, hvor det fader i farverne. Den har vi smidt ind efter det, så den ikke kommer ind over det samme. Og vi har valgt ikke at lægge den i nogen div. Yes. Til sidst på forsiden, så har vi alt det her, som simpelthen bare er en masse skrift, hvor vi har skrevet, og man kan trykke på artikler her, og man så kommer ind på hele artiklen, for eksempel ved at trykke på denne, eller så videre og så videre. Og dem har vi lavet 2 af. Og til sidst, i bunden af siden, har vi lavet en back to top, altså tilbage til toppen, som man kan se her. Hernede, den har vi ikke lige tænkt så meget over med skrifttypen og så videre, eller den skal være i en lille boks endnu, men den virker i hvert fald. Hvorfor vi så har valgt de her menuknapper? Hvis vi har taget inspiration ved mange forskellige andre hjemmesider, og de har valgt at sætte det op på denne måde. Det er også meget simpelt sat op, da man har 2 menubarer. Denne her, som er i toppen, og så den ned ad siden. Der er ikke en hver vi kunne finde rundt i menubaren, da der kun er 2, og det er simpelt sat op. Det er nogle simple knapper, der enten hedder forside, eller hvis man vil vide, hvad efterskole er og så videre, at kontakt os. Over i kategorier, der er lidt forskellige ting, man kan vælge mellem. Vi har valgt efterskoler, da man vil kunne vælge efterskole ud fra forskellige kriterier her. Som man kan se, så virker knappen, der hedder efterskoler, og det er vi rigtig stolte af. Og især fordi, at billedet herude til venstre, det også ændrer sig. Eller billedet i gåseøjne, da det er jo Photoshop lavet. Men det virker, og det skifter så man så senere hen vil kunne sætte endnu flere undertitler på, så man vil kunne komme ind og sortere alt efter det. Ja.